Bum, bum, bum. Hvad har vi her? Den nye R3 fra DJI. Den drone, som potentielt set skal erstatte R2S. Kan den det? Lad os få den i luften og finde ud af det. Hvis du har købt FlyMore-kittet, så kommer dronen i den her taske, som er rummelig nok til at rumme alt, hvad du har brug for, når du skal ud og flyve. Så lad os lige se lidt, hvad vi har her. Vi har selve dronen, og den kommer med sådan et fint stort gimbal cover her, som man kan tage af. Og når jeg tager det af, så kan du se, det som er rigtig spændende ved den her model, det er, at der er to kameraer på den. Der er et traditionelt vidvinkelkamera, som det vi kender fra Mini 3 Pro hernede i bunden. På toppen er der en medium telelinse, der giver 3 gange optisk zoom. Vidvinkelkameraet, det har en fast blænde på 1,7. Og medium telelinsen, den har en blænde på 2,8. Begge sensorer er 1 over 1.3, så samme størrelse som du finder i en Mini 3 Pro. Jeg ved godt, det virker underligt, at det er en nedgradering af sensorstørrelsen i sammenligning med R2S. Men du har altså to kameraer her, og du har muligheden for at zoome med 3 gange optisk zoom, uden nogen former for tab af kvalitet. Du kan selv vurdere ud fra optagelserne, om det er en forringelse eller ej. Begge kamera er i stand til at tage 48 megapixel billeder. Dronen har 360 graders optical avoidance, så den kan se alt, hvad det er, der kommer ind ad den. Det putter vi lige til test her lige om lidt. Og selvfølgelig har jeg operatørnummer på toppen af dronen. Det skal vi have. I får vise jer, der er et kæmpe batteri. Du skal kunne få op til 46 minutters flyvetid med et enkelt batteri. Når vi tager et frisk et hernede. Som del af FlyMore-komboen, så får du den her hop, hvor batterierne de sidder fast i, og du skal klikke hernede i bunden for at tage et batteri ud. Og så plukker det bare i her bag. Så er der den nye controller, DJI RC2, med de her sådan, retningsbestemte antenner. Den kører med 4. generation af DJI's transmissionsteknologi, som de kalder for O4. Hvad det lige nøjagtigt betyder, det ved jeg ikke, men det er helt sikkert en forbedring af det signal, du får tilbage fra dronen, og sikkert også rækkevidden. Så lad os få gang i sagerne og se, hvad vi kan gøre. Og det blæser jo lidt i dag, så det er jo super dejligt at have en drone i den størrelse der, for det er en af de problemer, der er ved Mini 3 Pro, det er, at den er rimelig vindfølsom. Den er jo også C1-mærket, så du kan flyve i byen med den bare ved at have et A1 A3 kompetencecertifikat. Jeg bliver ved med at få en fejlmeddelelse om, at den ikke kan loade Dynamic Safety Data, men det er beta-firmware, jeg kører med på dronen, så det kan sagtens være derfor. Okay, så lad os komme i luften. Starter noget video her. Lige nu lægger vi ud med... Så vi lige sætte den her engang. Og se, der er godt gang i obstacle avoidance her. Vi har jo 360 grader obstacle avoidance, så den ser i princippet bare hele vejen rundt her, kan du se. Når jeg drejer den rundt. Så det er jo super godt. Så kan vi lige lade den hænge lidt der. Den er i stand til at skyde 4K som maksimum opløsning. Det kan den gøre op til 60 billeder i sekundet. Så lad os lige få fløjet en lille tur her. Lige nu optager vi kun 30. Så vi kan flyve herover til... Der er en vindmølle her, vi lige kan kigge lidt nærmere på. Sådan her. Så vi flyver lige op her til nacellen her, lige midt i. Det jeg lige vil vise jer nu, det er, at jeg vil vise jer, hvor stor forskel der er på, om man faktisk lige kører ind på en faktor 3 her. Du kan se, det kommer virkelig, virkelig, virkelig tæt på. Lad os lige tage et par referenceklip her, bare lige for hyggens skyld, så I har noget at kigge på efterfølgende. Og de klip kan I hente inde på Tech Drone Medias hjemmeside, og jeg vil putte et link i beskrivelsen her nedenfor. Vi har faktisk muligheden for at putte 3 gange forstørrelse med ind oven i det her også. Så hvis jeg nu gør det, så kan jeg næsten se skruerne i møllen. Så nu ser det ud, som om jeg er virkelig, virkelig tæt på, men jeg har også forstørret tingene med en faktor 9. Så hvis jeg nu stopper optagelsen her, og så putter den ud i vidvinkel, så kan I se, hvor langt jeg faktisk er væk fra møllen. Så jeg er slet ikke inde der hen ad. Vi går lige tilbage til vidvinkel her. Så laver vi lige et referenceklip her også. En anden sjov ting, vi kan prøve at lege lidt med, det er det, der hedder lens compression, som er noget, man får, hvis man har optisk størrelse, ligesom vi har med den her drone. Så hvis nu tager her for eksempel, så vi placerer møllen her. Vi flyver lige ud, lidt længere ud her.
Så vi har cirka en mølle, der fylder hele billedet. Så tager vi lige og optager 5 sekunders video. Sådan der. Og så smider vi den ind, hvor vi forstørrer en gang 3. Men fordi vi er tættere på møllen, så skal vi lige flytte os lidt tilbage her. Så går vi lige lidt væk fra møllen, så den er samme størrelse. Cirka sådan der. Og det vi kunne se, hvis vi sammenligner de to klip her side om side, det er, at baggrunden den er meget, meget tættere på der, hvor jeg bruger 3 gange zoom, i stedet for den almindelige vidvinkellinse. Og det er det, der hedder optisk kompression, eller lens compression. Så flyver vi lige lidt tilbage her, så kan vi se her, så kan vi lige tage, bare for hyggens skyld her, lige at smide den i fotomode, så I har et par billeder at lege lidt med også. Så vi går på foto her. Der. Så tager vi et enkelt billede her. Vi kan også lige gå her ind og se, hvad der er fotooptioner. Vi kan tage det A og B, så I får et, der er overeksponeret, et, der er undereksponeret, et, der er neutralt eksponeret. Det var så med en faktor 3, så går vi ned på vidvinkel, som det er her. Man kan ikke bruge yderligere digital zoom, når man har med foto at gøre. I hvert fald ikke i den version af softwaren, som jeg har lige nu. Så kan jeg vise jer. Nu kan vi lige prøve her, bare for sjov. Bare lige at bruge. Flyv lidt herover. Nu begynder det at regne lidt, så det er jo dejligt. Så får vi også testet, om den er vandtæt. Smid lige gimbalen lidt op her. Sådan der. Jeg vil godt lige vise jer det her lens compression en gang til. Bare lige, hvor det er en lille bitte smule mere overbevisende. Så hvis vi prøver at gå lidt tættere på mig. Her, over hvor jeg står over ved siden af bilen. Så har vi nemlig et lille hus bagved, vi kan bruge som reference. Sådan der. Så tager vi lige og lader være med at undereksponere her, for så kan I ikke se en skid af, hvad der foregår her. Vi kan faktisk måske lige overeksponere lidt her. Sådan der. Vi sætter den på den neutrale eksponering. Så placerer vi lige mig her midt i her. Jeg er cirka 1 centimeter høj. Så tager vi lige 5 sekunders video her. Sådan. Så smider vi den lige ind i der, og så bakker vi dronen, så vi har cirka samme størrelse. Der måske. Så tager vi 5 sekunder mere. Så det I kan se nu, det er det lille hus, der er herovre bagved, det er meget, meget tættere på, der hvor jeg bruger 3 gange optisk zoom. Prøv at se en gang. Der er simpelthen så meget batteri på den her drone. Det er helt vildt. Det er en super fornøjelse. Det er det altså. Prøv at se, den siger, at jeg faktisk har 38 minutter tilbage. Men det får vi lavet om på lige om lidt. For jeg synes, vi skal prøve at teste Active Track. Men før vi gør det, så vil jeg godt lige vise jer, at der er faktisk 3 farveprofiler på den her drone. Så hvis jeg nu lige tager 5 sekunders video her. Det blev ikke helt 5 sekunder. Og så jeg går her ind under kameraindstillingerne, så kan du se, at der er en Hyperlock Gamma, som er sådan en high dynamisk rækkevidde, jeg ved ikke, hvad det hedder, high dynamic range optageformat, som gør, at du får mange flere detaljer med på dine optagelser. Der er også en flad farveprofil, og hvis jeg nu tager Color Display Assistenten fra, som faktisk grader, eller laver optagelserne om inde i interfacet, så kan du se, at videoen her, den er virkelig, virkelig flad. Sådan der. Og bare for at vise effekten af den her Color Display Assistant, det er, jamen, så ser optagelsen sådan set ud, som de vil se ud, hvis du hyrer dem ind i dit redigeringsprogram. Lad os smide den tilbage i normal format her, og så lad os få testet noget Active Track. Fordi nu, når vi har 360 graders sensor rundt omkring på dronen, så er det jo fuldstændig tosset ikke at teste den under et scenarie, hvor den faktisk skal gøre brug af dem. Så det er det, vi vil prøve lige nu. Jeg er langt uden for byen, så der er ikke nogen andre mennesker her end mig, som det er lige nu, og der er heller ikke nogen af den her vej hernede af. Og den er blind i enden, så derfor så kan jeg med fuld sikkerhed sætte mig ind i bilen og køre ned til enden og så lade dronen følge efter. Så det synes jeg, vi skal prøve nu. Og der bliver så ikke så mange kameraer på her, men lad mig lige markere bilen her. Og så tager vi lige screen recorderen væk her. Så siger vi Active Track. Så vil vi egentlig gerne have den på højre side. Det håber vi er rigtigt. Og så vil vi gerne starte med at optage. Og jeg bruger normal mode, fordi jeg vil helst ikke have problemer med, at sensorerne er slået fra, som de jo er i sport mode.
skal vi se. Den er ikke med, og det er den ikke, fordi jeg tror, jeg glemte at trykke go. Så må lige komme tilbage her igen. Sådan her. Og så det, jeg nemlig med vilje har gjort, det er, at jeg har placeret en mølle imellem mig og bilen. Sådan der. Så siger vi lige active track. Der, så siger vi right side. Det skulle være der, og så skal man trykke go. Så skulle den gerne kunne følge med. Jeg ved ikke, hvor meget og stærkt den kan følge med, nu når det er sådan... Se, nu kommer jeg her til en vindmølle. Og det betyder faktisk, at jeg kører bag ved vindmøllen, og så er det så spændende, om den kan finde ud af det. Wow! Ja, det kunne den så til dels! Jeg var helt sikker på, at den der klaskede ind i møllen, mand. Nej! Jeg havde ellers prøvet det i den engelske version. Med. Men den følger med. Den følger med. Den følger med. Så nu skal vi så prøve noget andet her sjovt her. Så det blev godt nok lidt vildere, end jeg lige havde forestillet mig. Men gudskelov var det nede i den lave del af, nede i den lave afdeling. Okay, vi placerer den herude igen på siden. Vi bakker den en lille smule væk, så vi er sikre på, at vi har nok afstand. Og så gør vi det, at vi trykker stop. Vi kan nemlig ikke skifte mellem kameraerne, mens den optager. Det er måske logisk nok. Og så kan man faktisk heller ikke skifte noget som helst her. Så det, vi skal her, det er, at vi skal helt ud. Sådan der. Det er lidt smule irriterende. Så nu markerer jeg bilen. Nu markerer jeg bilen. Sådan der. Sådan, så har vi fat i bilen. Så siger vi igen, right side. Jeg går ud fra, det right side, det må det være. Og så siger jeg, go. Og så. Nu bliver det vildt. Og faktisk, så burde jeg jo have den bag ved bilen her, for der kommer noget, som er rigtig, rigtig spændende her. Der kommer nogle udhæng, som kunne være meget sjovt at se, hvad det er, den kan. Så lad os lige stoppe her igen. Sådan der, og så placerer dronen her bagved. Ja, jeg kunne måske virkelig bare vælge at have valgt det. Sådan der. Så siger vi active track, back, det er rigtig fint. Så, nu bliver det vildt. Nu kører bussen med herre og fru Knudsen. Så ser vi, om vi kan få den til at lade være med at falde ned. Skulle helst ikke have den her test, den ender med at blive den sidste. Så den styrer i hvert fald fint udenom den der. Sådan der, der kom lige lidt forhindringer der. Det ser meget vildere ud, fordi vi kører tre gange forstørrelse. Så det kan jo godt snyde lidt. Så kører vi. Vi kører 30, 25, 30 stykker kilometer i timen. Ja. Rundt her. Så skal den imellem her. Det bliver så spændende, om den kan finde ud af det. Det ser ud som om, at det kan den godt. Den følger fint med. Og man kan selvfølgelig, ikke så nemt, når man kører her, men man kan stille lidt på gimbalen her, mens man kører. Så man ikke synes, det er det helt rigtige setup. Så jeg vil helt klart anbefale, at du har nogen med, når du gør det her. Men den tøffer fint afsted, og så længe den er inden for de her sådan, 50 meter, eller hvor meget det er, man skal være i EU, så går det jo fint med det. Så er det fuldstændig lovligt. Så det er sådan set jo lige en active track, hurtig active track test, og nu ender vejen, den ender hernede. Sådan der. Så ser vi, hvad den så gør. Så står den bare der og kigger. Så active track, det kan den i hvert fald. Og lige nu er den i gang med at fise rundt om hovedet på mig herop. Og så kan man selvfølgelig sige, vi kan lige prøve at tage den over her. Så flyver den over til mig. Så lige prøve at markere mig en gang. Så kører den rundt om hovedet på mig. Så ser vi, hvad den så gør. Vi kan måske lige speede den lidt op.
den der. Og det der lens compression, det er altså bare super cool. Så kan jeg da prøve at gå lidt herned, så kan vi da prøve at se, hvad der sker. Altså, den følger jo fint med. Pisker rundt om mig. Så. Så det virker som om, at det her, det er super awesome. Jeg er i hvert fald virkelig, virkelig glad for at have en drone med C1-mærken. Det vil i hvert fald gøre, at jeg vil overveje at bruge den her drone, når jeg skal ind og lave opgaver, ja, inde i byerne for eksempel. Og det, at jeg får den her ekstra 3x optisk zoom med i parken der, det gør altså, at jeg kan gøre nogle ting. Nu ved jeg ikke, nu har den altså lige smidt mig væk. Kort øjeblik her. Det gør, at den kan nogle ting. Skal vi ikke lige have en rocket, nu når vi er her? Synes jeg lige, vi skal. Så tror jeg, vi stopper her. Så går vi ind under quick shots her. Og så tager vi lige, hov. Skal vi holde øje med? Ja, jeg prøver at se en gang. Altså, hvad satan, det ligger det her, altså. Se, hvor meget batteri der er tilbage, mand. Det er jo fuldstændig insane. Okay, så har den så taget mig der, og der, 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 og vi gider 4K30, og bap, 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 og alt det der, halløjsa der. Så bliver det en drone, det gider vi ikke. Det skal være en rocket. Så kører vi lige sådan en 4K30. Og så skal jeg vise jer noget andet sjovt, for den kan faktisk også optage vertikal video, hvis du er sådan en Instagrammer, eller TikToker, eller YouTube Shorts. Så kan man gøre det på den nemme måde. Med Mini 3 Pro, der skulle man ligesom dreje kameraet, men med al det her kamerateknologi, som vi har nu her, så vil det nok blive lidt for stor en opgave at styre det. Så det har DJI faktisk valgt at løse på en anden måde. Nu skal den lige være færdig med det her. Nu blev det vildt. Så det vi gør nu, det er, at vi går herind, og så går vi tilbage til videos. Og så, som jeg sagde før, ikke, jamen, altså, den har en max opløsning på 4K. Og jeg kan optage helt op til 60 billeder i sekundet i 4K. Så det er jo super nice, hvis man har brug for det. Men det jeg også kan, det er, at jeg kan gå ned og så kan tage 1080p eller 2,7K i 9,6 og ikke i 16,9. Det vil sige, at den har ventet på den anden led. Så hvis jeg nu træder ud her midt i scenen her. Og hvis I lægger mærke til, så virker det faktisk også med den 3x optiske zoom her. Så kan jeg lige trække den her. Bum, bum. Så kan jeg lige sige point of interest, og så kan du da lige køre lidt rundt om mig her. Go. Og så kan vi da lige filme lidt. Måske skal vi lige have den her en lille smule nedad. Sådan der. Så kan vi lave ting en dance, TikToks. Så det er jo også en super fed ting. Så kan vi lige gå lidt herover i skyggen, fordi jeg kan ikke se en skid. En ting, jeg ikke har kunne få til at virke, det er, hvis jeg plukker en USB-mikrofon ind i bunden på den. Den har ikke den der ekstra port, som DJI RC har. Så jeg kan ikke få lyd på screen recordingen, sådan som det er lige nu. Det er selvfølgelig en lille smule irriterende. Hvis jeg nu går ud her, så vil jeg sige, så er der en anden fed ting, som jeg lige skal nå at nævne. Det er, der er waypoints. Så med waypoints, der kan jeg simpelthen planlægge en waypoint-mission. Så det første, jeg gør, det er, hvis jeg skal sætte det første waypoint, det er, at jeg går simpelthen ind her, så trykker jeg på C1, som er den knap, der sidder her til den her side. Så smider den et waypoint ind her, så kan jeg sige, jamen så vil jeg herover som det næste, og jeg vil tilbage, og jeg vil, jeg er der nu. Jeg vil lige herover. Det synes jeg, det er rigtig, rigtig fedt at være her. Sådan der. Der. Jeg tror jeg en gang til. Sådan der. Og så kan jeg sige, nå, men så skal vi lige flyve tilbage her, så skal vi lige vippe gimbalen op, og så skal vi lige kigge på den der vindmølle der. Sådan der. Så trykker vi lige en gang mere på C1. Og hvis jeg nu fortryder, så kan jeg bare trykke på C2, så kan jeg tage det væk igen. Så det er jo super, super nice. Så går jeg bare ud her i siden, og så kan jeg ligesom sige, hvad skal der ske, når den er færdig. Lad os sige en gang, når den er end of flight, der vil vi gerne have, den bare ikke lander. Nej tak. Den skal bare hoppe. Og det er rigtig, rigtig fint, og den skal starte ved waypoint 1. Det vil sige, at man kan faktisk spise sin mission op ved at lade den starte ved det sidste waypoint. Men lad os nu bare tage waypoint 1. Så tager vi med det samme her lige starter noget video. Så kan du se, nu gør den det, den skal. Den går og flyver tilbage og gør sig klar. Og vi holder lige lidt øje med, hvad den laver. Så man kan kombinere det her på mange, mange forskellige måder. Jeg har ikke leget så meget med det endnu, men
Jeg kunne forestille mig, at man kunne få nogle rigtig fede ting ved det. Og det fede ved det, det er, at man kan gemme missionerne, sådan, så man kan faktisk gentage det. Så hvis du nu har et hus, for eksempel, du er ved at bygge, så kan du sætte sådan en mission op med faste punkter. Og så får du simpelthen... så kan du gentage det på forskellige tidspunkter, så kan du tage ja, så kan du lave sådan en timelapse det sidste, der viser, hvordan og hvorledes byggeriet har udviklet sig. Se, nu arbejder den videre der. Den går til det første waypoint der. Der har den været, kan jeg se. Det er fordi, jeg står her og pluder. Så går den ud i den der yderposition, som vi snakkede om der, så vipper den gimbalen ned. Jeg tror, det er nogenlunde der omkring med. Og det, man kan se hernede i bunden, det er, at man får at vide, at det tager 1 minut og 11 sekunder ligesom at udforme ud og køre missionen. Vi er 41 sekunder i 19. Den er i gang med at gå til waypoint nummer 2 ud af 3. Den totale flyvedistance, det er 173 meter, og den er ved 125-27 meter, som det er lige nu. Og så hygger den sig lidt med det, og flyver lidt rundt, og bap, bap, bap. Og når den så er færdig, så skulle den så gerne stoppe og blive hængende. Og vi klemmer godt nedad med batteri, som det er lige nu. Der er sikkert et eller andet, jeg har glemt at vise jer. Men I kan se, det er en ret... Altså, helt ærligt. Det er en ret komplet drone, den her. Det må man sige. Den har sgu faktisk det hele. Så ved jeg godt, der er den der snak omkring, at den gamle R2S, den har en tom sensor. Hvor den her sensor, den er en over 1,3. Men jamen, hyg du dig bare med den ude på landet. Og så du kan se på de her optagelser, så er den virkelig i stand til at lave noget fedt. Det er top nice, det her. Så kan jeg tage den ud af waypoints, og så kan jeg sige save and exit. Det vil sige, så gemmer den mission, som vi lige har udført. Og igen, ikke, vi har normal mode. Så pisker den bare derudad. Den er altså ikke lige så lydsvag som Mini 3 Pro, det vil jeg altså sige. Det er lige en ting, I skal være klar over. Så der er ikke noget, nu skal vi det ene og det andet og det tredje. Og snige os ind og lave sneaky business. Så prøver vi lige at tage og flække den ind i sport mode. Og så skal vi lige være klar over, at der ikke er noget, der redder den, hvis den er på vej ind i en af de der vindmøller. Så i sport mode, så får den fulde pedal. Og det ser nok i virkeligheden endnu vildere ud, hvis jeg nu lige gik ind på en gang 3 her. Sådan der. Og selvfølgelig, når du kører med 3 gange forstørrelse, så er det også meget, meget svært at vurdere afstanden til de objekter, du flyver rundt om. Så det er selvfølgelig en ting, man lige skal være opmærksom på. Så lad os lige putte den tilbage i normalers mode. Sådan der. Så var det nok ikke så længe, så får vi en lille warnings om, at vi nok skal se at komme tilbage. Og jeg kan slet ikke se, hvor fanden jeg er henne. Ja, det kan jeg nok også, hvis jeg lige ud og kigge lidt her på marken. Så er du heldig, at vi har en return to home, der lige kan hjælpe dronen hjem. Så vi konfirmer lige med at trykke på C2. Return to home. Så kommer den over til, hvor jeg er. Nu får vi strong wind warnings. Vi har 23% tilbage på batteriet. 6 minutter og 20 sekunders flyvetid retur. Nu lige prøve at kigge her en gang. Der. Ja, masser af batteri. Masser af batteri. Og det er jo desværre det, der sker. Altså, men jeg ved godt, at man skal overholde reglerne hele tiden til punkt og prikker, det ene og det andet og tredje. Men det er altså det, der sker imellem. Det er, så får man lige fløjt lidt rundt, og man koncentrerer sig om det ene og det andet og tredje. Men, og så kan man bare ikke se skidtet. Det kan man ikke. Ah, nu ved jeg, hvad den gør. Stop! Det, der skete der, det er jo ret sjovt. For det er det, vi skal nu. Det er, at vi skal herind, og så skal vi sige control. Ja, det var faktisk lov. Det var lidt sjovt. For det, der sker nu, det er, at den var faktisk på vej tilbage til det originale homepoint. Sådan der. Går vi herind. Update homepoint. Så putter vi lige controlleren på her. Og det her, det virker jo ikke ret godt. Jeg ved tilfældigvis, hvor jeg er nu. Så. Jeg skynder mig lige at flyve ned til, hvor jeg er. Om ikke andet, så bliver jeg nødt til at lande nu på vejen. Det er jeg jo. Så er det godt, at vi har masser af zoom at gøre godt med. Nu ved jeg, hvor jeg er. Og det er også en ting, man kan bruge zoomen til. Det er lige til at finde ud af, hvor fanden er vi henne.
Så det var en sjov en, den der. Faktisk. Fordi det, jeg burde have gjort, tilsluttet telefonen og alle mulige ting og sager, for jeg ligesom fik kort på, hvor jeg er her. Så det, jeg burde have gjort, det var, at jeg burde have gået herind, og så burde jeg have sagt, update homepoint. Der. Og det kan jeg så ikke lige nu. Så derfor så giver det selvfølgelig nogle udfordringer. Der er jo ikke på noget tidspunkt været nogen problemer med det her, fordi jeg er jo i nærheden af vindmøllerne, og jeg vil altid have kunne lande den på vejen, og så ja, køre den og fundet den. Det er altså en myggefin drone. Det er det. Og selvfølgelig kan I købe den, hvis I har lyst. Og hvis I vil støtte mig, så kan I selvfølgelig bruge det link, som jeg har puttet ned et eller andet sted i beskrivelsen. Så kan I nemlig købe den igennem droner.dk, som jeg jo er rigtig glad for at arbejde sammen med. Det er jo en super god butik, som ja, kan støtte jer hele vejen igennem jeres droneforløb. I betaler det samme for dronen, men jeg får selvfølgelig en lille provision af salget, som tak for hjælpen, for jeg har formidlet det. Så gimbalbeskytteren der, den går bare foran her, og så går den ned under som et hak der. Og så skulle jeg måske lige have slukket den først. Det gør den så nu. Sådan der. Så fin lille kompakt maskine. Det må man sige. Der er sensorer hele vejen rundt, så det er jo super dejligt. Charging hoppen. Batteriet skal bare ned her. Sådan der. Så er der mulighed for at købe et lille sæt ND-filter til den. Dem har jeg så ikke brugt i dag, for jeg synes, I skulle se de rå optagelser. Men der er det ND 8, 16, 32 og 64 i det her standard kit fra DJI. DJI har også lavet den her lader. Det er virkelig en powerful ting. Den er vist en lille smule halvpeberet, men den er i stand til at lade med 100 watt. Så hvis du virkelig skal lade noget op, så er det bare den her, du skal have fat i. Og den har to porte, så der er både til charging hoppen, og så er der også, så du kan lade controlleren samtidig. Og der er selvfølgelig en røv fuld af propeller med til, sådan, som du ikke får brug for, fordi der er god beskyttelse på dronen. Slukker ned her. Folder antennerne ind. Skruer plugsen af. Der er ikke nogen surprises i det her. Specielt ikke, hvis du har været med et stykke tid. Så er det ret meget livet i landvejen. Som sagt, så passer det hele fint ned i den her lille taske, som bare sådan en, den går bare ned under her og klikker ind. Alright, smid hvad du har af spørgsmål. Jeg poster tons af videoer over på min engelske YouTube-kanal Tech Drone Mania, hvis du vil se mere omkring den her drone. Men så kommer du til at leve med, at jeg laver dem på engelsk. Så der vil være en masse fede ting. Jeg har specielt en active track test, som jeg virkelig glæder mig til at vise jer, hvor jeg har taget den igennem en fuldstændig insane rute, hvor den virkelig bliver udfordret til max. Så hvis du ikke allerede har været en tur på min engelske kanal, så kan jeg lige prøve at linke til den her, og så kan du hoppe derover og kigge videre. Ha' det godt, og husk, hvis jeg kan, så kan du også.